Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brummebas, min kanal. Velkommen til. Yeah. Velkommen i bussen. Velkommen i bussen. Velkommen i bussen. Angående ham den nye gamle dreng, ikke? Jeg fandt jeg ud af i går, hvad det egentlig var, der var galt. Der kom hele tiden nye skiftende chauffører, og det kunne han ikke rigtig med. Og samtidig så, da han så endelig fik en fast chauffør, så var det en sur knæven en. Altså, jeg er ikke sur, men jeg har mine regler, og dem vil jeg gerne have, man overholder. Og det kan man forholde sig til, siger han. Så det synes jeg var fedt. Og for det at vide, at regler er godt. Fordi han kom også ind og så sagde, jeg kan næsten alle de regler, tror jeg. Fedt nok. Så bliver der ikke noget bøvl, og det er så dejligt. Så man kan lige så godt have gjort sådan her, væk med dem, ikke? Jeg har ikke noget at bruge dem til. Så er han tilbage og har det godt med det. Det er jo bare fedt, sådan noget. Og der var en ting mere, jeg gerne vil sige, at au, til jer. Hvad dævlen var, det var. Han er en ny gammel dreng, og ja, det blæser rimelig kraftigt i dag, så kronen kommer heller ikke op i dag, kan jeg se. Og så er der regnvejr. Så det kommer man heller ikke. Den kommer ikke ud at flyve i dag. Hvad var det andet, jeg gerne vil sige? Jeg forsøger lige at tænke alt igennem, hvad jeg har sagt her for nylig, fordi det er et eller andet, der klister sig op af noget, som hvis nok giver mening. Nej, det giver ikke mening. Det var bare Kirsten. Det var Kirsten. Ja. Jeg har gået og kigget efter hendes knogle her de sidste 2 dage, og jeg kan bare ikke finde den. Og jeg undrer mig over, hvor delen var henne, og hver gang jeg har taget hendes bipfugle, lyserøde fugl, ikke? Så har jeg taget den i halsen og hovedet og selve kroppen. Og så har jeg ikke bemærket, at benene, at den var lidt tungere, end den plejer at være. Og jeg har gået og kigget efter den her knogle her, og der har været sådan nogle elastikben på. Så det har været noget fint stof, der har været uden fylde eller noget som helst. Og dem har hun ligget og knavet i, og så på et tidspunkt så knavet hul i det, så det er sådan ligesom stor nok til, at der kan komme sådan en knogle af ind. Hvordan kan det lade sig gøre, tænker man så? Jamen det er fordi, hun leger tit med knoglen sammen med bifuglen. Så når hun har bifuglen, så kaster hun bifuglen, eller så kommer hun spændende med knoglen og lader knoglen glide hen mod bifuglen og tager fat i bifuglen og rusker bifuglen. Jeg aner det ikke, men det er i hvert fald lykkedes hende at få den der stoppet ned i buksebenen på bifuglen. Så jeg har gået og kigget efter den 2 dage til. Det var Sørens. Hvad har du gjort ved den, pigebarn? Jeg ved det under alle møbler og sådan noget der. Nej, intet at finde. Intet. Jeg var ved at gå ud af mig selv og tænke, har du slugt den? Har du taget den med ud i haven? Jeg begyndte at blive gnaven også, fordi sådan jeg var. Antager straks det værste, maler fanden på væggen og alt sådan noget. Men nu fandt vi den, og Kirsten var glad, fordi den var kommet ud derindefra. Men hun åbenbart godt vidste, at den havde været derinde. Og hun stod også, og det var det der. Den dag, da den blev væk, der sad jeg inde ved computeren, og der stod hun nemlig og mosslet med den der forbistrede fugl der konstant. Og jeg læste ikke tegnene, jeg læste ikke signalerne. Jeg spurgte, hvor er knoglen? Og så skubbede hun rundt med bifuglen. Jeg siger, det er jo ikke knoglen, Kirsten, det er bifuglen. Hvor er knoglen? Hun er ikke så dum, som hun ser ud. Det er nok nærmere mig, der. Jeg er væsentligt mere dum, jeg ser ud. Bøls og mere bøls. Jamen, jeg er på vej ud efter det første skolebarn, som altid. Jeg har ikke håbet på, at vi kan nå at flyve lidt drone, fordi det tager længere tid at sætte den op, end jeg lige går og tænker og husker og regner med, og synes, at det føler og bla. Så jøber. Men jeg håber på godt vejr i weekenden, fordi jeg vil gerne ud og tage nogle billeder. Og jeg ved, at kirsebærtræet nede i Hobro, der er 3 kirsebærtræer nede i Hobro, der er sprunget ud. Så der tænker jeg, det vil bare være fedt. Det vil bare være rigtig fedt at lige have 3 kirsebær dernede. I hvert fald bare tage en eller anden form for billede af dem, fordi jeg synes nemlig et eller andet sted, at man godt kunne være lidt mere og flink til at tage kirsebærbilleder. Ej, jeg har kirsebærtræ ønske. Jeg har et ønske, det er mit ønske over alle ønsker. Og jeg gider ikke bare at computer lave det. Jeg vil gerne have det fra stedet, så folk ikke kan sidde og sige, nej, man kan se det redigeret ind og sådan noget. Fordi altså, så meget gider jeg heller ikke sidde og gå ud af det, så jeg vil hellere finde det. Og så tage det. Rapsmark, helt knivgul, lyseblå himmel, og ude midt i den her rapsmark, ude midt i rapsmarken, der står der kirsebærtræ. Så stor, flot og lyserødt. Bucket shot. Altså det er mit drømme, ønske, billede, tale, noget. Når jeg har fundet det, så ved jeg ikke, hvad jeg skal lave. Så skal jeg bare ligge mig ned og dø. Nej, du har jo en datter. Det ved jeg ikke rigtig, men jeg har længere. Jeg har ikke set hende i... Jeg har ikke set hende siden hendes fødsel egentlig. Jo, jeg så hende lige, da hun var hjemme og hente noget mere. Og så smuttede hun igen. Men hun hygger sig, og det ved jeg, hun gør, for ellers har jeg hørt fra hende. Skolebørn, ud i cheer. Og hvad der sker i dag? Ingen idé. Jeg ved ikke engang, om
Jeg har ikke hørt fra ham, vi plejer at skal mødes med. Han kunne godt have sagt, ved du hvad, jeg satte en mødeaftale op til her i dag. Er klar på det? Jeg har ikke hørt fra min datter, om hun har lyst til at tage til de møder. Jeg tror, at hun er fuldstændig ligeglad. Jeg tror, starten synes hun, det er hyggeligt. Og jeg er egentlig fuldstændig afslappet omkring det. Altså, det er ikke noget, der sådan ligesom går mig på, at vi ikke kommer til de møder, eller om vi kommer til de møder. Det tager jeg sådan temmelig afslappet. Det er noget, kommunen gerne vil have, at vi gør, så det gør vi. Og mere ligger vi ikke i det tror jeg ikke på. Hverken mig eller min datter. Jo, vi har da måske nogle kommunikationsproblemer, men altså alt har en indlægningsfase. Jeg skal også lære at trække vejret en gang, altså lige. Så plejer jeg som regel også at komme ind og sige undskyld, ved du, det var min fejl. Eller et eller andet den stil. Hun undskylder aldrig, fordi det er aldrig hende, der fejler. Ej, det er typisk børn. Børn, de fejler aldrig. Børn fejler aldrig. Det gør de bare aldrig. Jo, I gør så hele tiden så igen, mand. I små møger. Få en tæsk, kage. Få en tæsk. Så holder vi her. Nej, det holder vi ikke. Vi holder lige lidt frem. Lidt frem. Jamen, så får det overstået for helvede. Sådan der. Tak. Vi ses senere. Yeah. Ikke mere lys til jer. Faktisk lidt imponeret over, den hængte herude. Bare fuldstændig. Ser fint ud på batterien, ikke? Så er børnene samlet op, og børnene kunne jøbe med os i dag. Og fordi at vi kører ud, vi har fået ham den nye gamle dreng med. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde ham, fordi jeg vil ikke kalde ham ved navn. Så, men det er den nyeste, der er her lige i øjeblik. Og det han gør, ikke også, det han kan, ikke også, eller det der er med ham, ikke også, det er, at han går på en anden afdeling. Så nu har jeg faktisk stoppet tre steder i byen. Og så er der én skole mere, som ligger et stykke herfra, men også er en del af Skørping Skole. Og det sjove det hele er, at derude, hvor jeg afleverer ham der, den nye gamle dreng, han har en lærer derude, eller en pædagog derude, som en eller anden årsag, så klinger vi bare utrolig godt. Og da han fik øje på mig, så var det sådan lidt, nej, er du tilbage? Nej, hvor fedt! Så kommer han over, så krammer han mig lige. Så gav vi lige hinanden en ordentlig krammer, og det er sådan en krammer, den skal være. Det skal være sådan en, du kan mærke. Det skal ikke bare være sådan, vaskeklud. Altså, jeg tror, vi krammer måske 3 sekunder eller sådan et eller andet. Og så virkelig, så man kunne mærke det. Ved at klemme livet ud af hinanden, bare for at sige, åh, det er godt at se dig igen. Ja, det er nemlig også godt at se dig. så jeg fik lige en krammer her til morgen. Det var fandme dejligt. Det var fandme dejligt med en ordentlig krammer. En ordentlig bjørnekrammer. Giv ikke de der vaskeklude der. Så kan lige så godt bare lade være. Så kan lige så godt bare lade være med at kramme. Hvis folk er lige med mig. Ja, dag. Okay. Hvad lavede du? Jamen, jeg krammede dig. Ej, det er gjort. Du er ved, søster. Jeg kom her, og så skal jeg vise dig, hvad en krammer er. Og så bare ved at brække rygsøjlen med sådan en person der, fordi den har ikke prøvet det før. Okay. Så hold op med at kalde det der et kram. Hvor fanden din nar, man. Bare... Hvad var det der? Det var en lus. Den kan du mærke. Lige præcis, ligesom du kan mærke min krammer. Det er en lille... Nå. Men jeg kan sige så meget, at den kommer ikke op at flyve i dag. Det kan jeg da se på vejr og vind. Plus regn. Den ryger hjem i skabet igen. Sådan det. Men jeg har stadigvæk en idé om, at jeg synes, det kunne være godt med et kamera mere. Jeg er bare i den situation, jeg ikke er klar over, hvad det skal være for en kamera. Nu har jeg købt DJI-mikrofoner. Må ikke de kan kobles til den der flip-dims der, som alle folk efterhånden bruger, fordi den kan altså et eller andet. Den kan den bare. Den laver glat bevæget billede, og det er en lille gimbal, og den fylder ikke særlig meget. Og hvis du alligevel har sådan to DJI, altså, så er jeg godt nok spændt på at se, om den kan have to linjer på en gang. Jeg var ude og optage sammen med Jule, og han havde den med. Og nu har jeg så fundet ud af, at Christian også har sådan en. Jeg overvejer at investere i GoPro mere, men jeg har GoPro. Og hvis jeg kan, hvis min computer bedre kan håndtere det, som den der DJI Osram, eller hvad den hedder. Jeg aner ikke, hvad den hedder. Men der sidder en skærm, og den kan du flip, og så aktiverer du den, og så trykker du optag. Der er ikke så mange indstillinger på den. Der er ikke så meget, du kan gøre galt, så kan du måske bevæge dig rundt på skærmen og ændre ting der, det ved jeg ikke. Det er sådan lige det, jeg har registreret. Og så tænker jeg, det ved man med smart. Det tænker jeg i hvert fald smart, men det kan godt være, jeg tager fejl. Jeg ved det ikke. Og det vil være dumt at gå ud og investere i GoPro, hvis der er mere, for at opgradere til en 10'er. Hvis det er, at den anden faktisk er bedre for min computer at arbejde med. Jeg har stadigvæk lidt døj med det der kamera. Der er en gang, så skal lige slukke computeren ned efter. Lige jeg har lagt filen over, så skal jeg slukke computeren ned og så op med den igen. Starte den op igen, ikke? Så det er faktisk, at jeg laver bare en genstart. Så kan den godt arbejde med. Men det er ligesom om, at hvis der er mange små kliphuller-agtigt et eller andet. Jeg kører ikke engang 4K på den der. Så hvis der er mange små klip
i streg, for eksempel som når jeg er inde i vaskehallen, så har den svært ved at huske, hvad der sker, og så ligesom så bliver den forvirret, munden følger ikke med, og den springer nogle videoklip over, og så hvis jeg skal se sådan en under arbejdsprocessen, så skal jeg sidde og trykke pil fremad for at se, hvad der sker. Og er det rigtige sted? Er der for meget af ingenting? Det er lidt frustreret over, at GoPro er så svært at arbejde med i forhold til min computer. Holst har foreslået mig, jamen prøv lige at gå ind og kigge på dine indstillinger. Der må være et eller andet på de indstillinger der ikke er, som det skal være. Og jeg ved ikke, om det er fordi, jeg tror ikke, jeg kører 65, hvad den hedder. Er det Codex, den hedder, eller hvad det er, den hedder? Jeg er heller ikke rigtig sikker på en detalje, jeg vil sige, det er rigtigt. Er det 264 og 265, og der er kommet foran? Men pointen er bare, at det er en form for Codex. Så får du flere detaljer, du får flere, mere information med i dit video, med i dine data, som du putter ned på som du optager. Ja? Ja. Det er noget, man gør det svære at fortælle, end det er, Brian, for det er en bonusmand. Så jeg går lige og overvejer, om jeg skal have fat i noget andet. Jeg har set, at den er sindssygt lækker at bruge, og den er nem at styre, og bla bla bla. Men den koster så lige lidt mere end den GoPro, jeg kiggede på. Jeg kiggede på en, der kostede 2500 med en holder med en knap til, og en mediemot, selve kameraet, og en med lys på. Men der var ikke ekstra batterier med, så ja. Men det er jo så også ulempen ved den der Gizmos der, eller hvad man skal kalde den. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den. Men der kan du købe sådan en batteriform for mini powerbank, der er designet til at være en del af håndtaget. Så den dræner den først, før den begynder at dræne sit eget batteri. Eller også så oplader den bare hele tiden. Kald det, hvad du vil. Jamen jeg ved ikke. Det er det, der er så, det er så farligt ved den branche her. Hele tiden skal man have nye gizmo og gadgets og alt muligt andet, fordi at det er smartere, og det er nemmere, og det er praktiskere, og det er... Og den fylder ikke særlig, men det gør GoPro heller ikke. Jeg kører over tanker. Vi ses senere, højst sandsynligt omkring 12 barn. Jeg ved ikke, om der kommer noget inden da. Jeg har ingen idé. Jeg har holdt pause, og jeg har været inde og få noget at spise. Jeg har... Ej, det er jo sådan set også synkronbif. Jeg ved ikke, om den skal sidde på den ene eller anden side, men det finder jeg lige ud af, når jeg kommer hjem og hører det igennem. Lige nu skal jeg op efter mine 12 børn. Og du kan se, jeg har et eller andet til at sidde der. Det er simpelthen, fordi jeg vil prøve noget. Jeg vil simpelthen prøve noget nyt. Hvordan og hvorledes lyden den er, når den ikke bliver forstærket, når jeg går hjem i programmet og skruer op, men den så derimod sidder tæt på mit ansigt. Ja, det er måske også lige tæt nok, det ved jeg ikke. Det kunne også godt være, at den skulle sidde herovre i stedet for, fordi at selen måske vil genere. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke prøvet det af, men det her det er den bedste idé, jeg lige vil komme op med nu og her. Så venter jeg lige på en gang bibel lidt mere. Men jeg er på vej op efter 12 børn, og det er sådan set der, vi er lige nu. Har været hjemme og fået noget at spise, og har redigeret, og så er der vist ikke så meget mere at sige end det. Jeg sidder her i lyskrydset og venter på, at jeg får lov til at køre den vej der, sammen med en masse andre ser ud til. Det er sådan de mennesker der ikke forstår lyskryds eller hvad. Jamen, der er mennesker, der er simpelthen bare pisse ligeglade med regler. Der er en Mercedes-ejer, der er bare tons forbi det hele, og tænker, fuck det! Det skal jeg ikke tænke på, det der. Nej, vi andre vi overholder reglerne, så det skal vi ikke. Idiot, mand. Nå, jeg er sådan lidt spændt på at se, hvordan den lyd den er i forhold til det her, for eksempel. Den runge, der er lige nu, og i forhold til det der. Og det glæder mig faktisk lidt til at komme hjem og se, om det har nogen betydning. Du måske se den derovre, og det er simpelthen bare mig, der kommer til at købe noget. Jeppe. Og det der, det minder mig så om, at jeg har noget til at ikke ligge på sin plads. Nå. Den så der gevaldigt gnavig ud, den der. Jeg har kun et 12 barn. Drengen han bliver hentet af sine forældre, eller plejeforældrene, eller hvad man nu skal sige. Der er nogle af dem, der foretrækker at kalde deres plejeforældre for forældre. Der er nogen, der ikke gør det, og så er nogen, der bare kalder dem plejeforældre, og så er nogen, der bare kalder dem ved navn. Altså, det er vidt forskelligt, hvad forhold børnene har til dem, og det er vidt forskelligt, hvad tid det er på dagen, skulle jeg til at sige. Eller rettere sagt, humøret er imellem dem, og så... Storskolen, her kommer jeg, har et barn, jeg skal hente derop, og så er det sådan set det for i dag. Ej, det er altså ikke, fordi mens jeg gik tur på græsplænen sammen med Kirsten, der fik jeg lige at vige på Yberfyrsten sms. Dobbelt op, klokken der, det er Skibsted. Nå, så skal jeg så til Skibsted. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal hente derude, men jeg kunne forestille mig, at jeg har kørt en gang før med den. Jeg er lidt i tvivl, men jeg tror, at det tager cirka 40 minutter om at komme derover, hvis ikke lidt mere. Lidt mere end 40 minutter. 45 minutter måske. Så det vil sige, at når jeg læser den af, så er klokken 13. Ja, så skal jeg faktisk bare køre direkte derfra, og så ud på Skibsted skole. Ja, der er ikke noget med, at jeg lige kan nå hjem eller noget som helst. Vi ses senere, når jeg har kørt skolebarnen her. Den lille skolebarn her.
Yep. Det er så ulempen. Der er flere ting, der skal lukkes og slukkes, og sættes på og gøres ved. Og man skal huske at synkronisere, og oh my god. Så nu må vi se, om jeg kan få det gjort ordentligt, uden at køre galt. Sådan her. Og den blinker grøn. Så døde den også. Godt. Så ryger den her op i kraven igen, så kan den se deroppe og hygge sig. Jeg har fået en tur, der ligger nede totalt lokalt i byen, og så derefter så skulle jeg så over og tage den tur for Skibsted over i, som Yverfyrsten ringede om tidligere. Yep. Så det er jeg i gang med. Nu tager jeg lige bræk af, skulle jeg sige. Der er ikke langt til brækballet herfra. Jeg har lige sat min 12 barn af, 12 pige, hende har jeg lige kørt, og det gik fint. Og nu skal jeg åbenbart til at halsbrænde. Super fedt. Det var lige det, jeg stod og savnede. Jeg tænkte også, hvor blev den af? Den har ikke været der hele dag. Jeg plejer altid at komme sidst på dagen. Jeg forstår det simpelthen ikke. Og der er simpelthen bare overhovedet ikke, altså der er alt for meget vind, så er det bare sang. Ingen drone. Bussen nemlig skubbet helt vildt med. Grenen. Nej, det er dog ikke træer. Jeg har ikke set et træ, der vælte fælde og vælte ind over vejen og sådan noget. Altså godt nok bare det træs. Fordi bussen, der skal hele tiden sidde og holde kontra og rykke kontra. Og de her sejler flyder dæk her, man. I kraftede, man godt nok bare out the pace everste, man. Vi ses senere. Jeg får lige kørt den her person her, der skal til Fysen. Tjælokjæl i Fysen. Det kan jeg ikke engang, mand. Hvornår var det, den skulle afsted? Den skal afsted om en halv time, mand. Så kan du lige køre hjem og være i 20 minutter. Jamen, så gør jeg det. Jeg kører hjem og være i 20 minutter, så. Det er pæst, der er det giver, ikke, mand. Pæst, mand. Og så ved jeg bare, at fordi at Yverfyrsten... Åh, hold din kæft, lille pæk, mand. Så fordi jeg ved, at Yverfyrsten, han har presset den. Og hvorfor det, han har gjort det, det ved jeg ikke, fordi jeg har rigeligt med tid. Hvorfor vælger jeg så præsten? Altså, for helvede, mand. Så lad mig da for fanden komme afsted i god tid i stedet for, sådan, så jeg kan komme derover. Og tuller i stedet for, at jeg skal være 5 minutter bagefter. Føler jeg selv et eller andet sted er presset. Men jamen, bare rolig. Du er ikke presset. Du har god tid den anden ende. Jamen, hvad fanden er det? Hjælper det, når jeg kommer for sent? Jeg gider kraftigt, at jeg kommer for sent! For sent er ikke noget, jeg gider. Og sådan er det bare. Bum! Vi tager lige og flytter krav. Skal lige prøves, inden jeg kommer hjem. Fordi så kommer jeg nemlig hjem nu her. Og så får jeg nemlig tjekket op på lyden. Det er bare lige for at mærke, hvordan den sidder forskel. Fordi den sidder jo nemlig meget irriteret herovre, har jeg lagt mærke til. Og det er fordi, den konstant bliver presset af den sele her, og kraven, og den der, den sidder bare og danser rundt. Jeg skal have fundet et eller andet godt sted at sidde den, fordi det skal ikke være for tæt på det her. Det har jeg prøvet med andre mikrofoner, og den er lar. Så er spørgsmålet, om man skal lukke knappen. Altså nu kan jeg godt lide mit Elvis-hår, og det har jeg endelig imod. Og det er dejligt køligt, når der er en bris, og Brian ikke skal slå en fis. Og det er bare mega trans. Så prøver vi lige at lukke den til. Se, hvordan det går. Sådan er. Det her, det føles ubehageligt, men det er sådan er. Hvad fanden mangler en knap der, eller hvad? Ja, det gør jeg da godt nok. Hvad fanden er nu det for noget? Lad dog af, Elvis. Altså, hvor meget tøj skal du lige af med? Ja, det ved jeg da heller ikke. Ja, det var sgu ikke sjovt i en bums, mand. Nej, gul bil! Bang! Det var da træls. Ja, det synes jeg. Det gør sgu ondt. Det var lige det. Hækkere og kattersalder med, for det er min allerfarligste steg. Ej, jeg kan næsten lige nå hjemme, ikke? Så har jeg måske et kvarter derhjemme i stedet for, fordi den der kører fucking langsomt. Og jeg gider ikke holde kø over i krydset, så vi tager en lige slalom ned, ja. Jeg vil sige, at jeg skal også tage den i slalom opad. Flyt dig nu, din bums, mand. Du er så træls at se på, mand. Gå nu væk. Der var da heldig, jeg havde bakken bremset mig til stræk. Så det blev ikke en irritation med en højst nødvendig. Men det var en irritation, og det er det værste af det hele. Du er bare så træls. Vi ses senere. Jeg fik kørt en ældre fru med en lille rollator bag. Nu skal jeg så... Det kan jeg godt nå. Det kan jeg godt nå. Det er lige bestemt. Jeg kan se, det kan jeg godt nå. Du skal køre 50 km i timen nu. Men det gør du ikke. Du vil ikke. Du er bare strid lille coast. Giv vi, om det er hende, jeg tror, det er. En produktfarve. Nej, det er ikke den. Hvorfor har jeg fået pillet lyskurven ned? Det forstår jeg ikke. Det er lige mig, der skal ikke blande mig i det. Det ved de bedst selv. De ved bedst selv, dem der, hvad de vil. Og hvad de ikke vil. Jeg er på vej over til Skibsted. Jeg bemærker, at lyden, den var... jeg skal passe på med at snakke for højt. Fordi den trykker ikke selv lyden. Og det gør den der. Der må jeg sige, der er lige en fordel der. Men jeg har så lagt mærke til, at der er ikke så meget baggrundsstøj. Så. Altså, man kan ikke høre køretøjet nær så godt, som man kan, når man hører det på den der. Fordi du forstærker bare alt, hvad der er lyd. Hvis det er bilen, så forstærker du den lyd. Hvis det er, altså, ja. Ulempen er så, at man skal synkronisere, når man kommer ind i redigering. Og hvad er det så for noget? Jamen det er der, hvor du skal lægge en lyd op mod en anden lyd, for at få den til at passe med min mund. Så der skal man lave sådan 2 klap, 3 klap,
høj lyd, så du har noget sigt efter. Og så skal du gerne have den lyd til at passe med den ovenliggende lyd, fordi så passer den med din mundbevægelse og hvad der sker omkring dig. Det er ikke altid super nemt, super smart, men det er der. Det er en mulighed. Man skal måske vende sig til det. Det tror jeg også, man skal. Fordi det er en lidt en anden lyd, der kommer ud af det. Den der, den giver en lidt mere rund og blød og sprød lyd. Hvor den her, den er sådan lidt mere... Jeg skal måske lige ind og lege med nogle detaljer, det ved jeg ikke. Eller også, så skal jeg bare investere i programmet, og så sige... der fjerner vi alt, hvad der hedder baggrundsstøj. Og så fokuserer jeg bare på min stemme. Men der er sommetider, hvor jeg synes, den lyder mudret, den der sidder der ved siden af Jøber. Jeg kører over til Skibsted, henter de børn der, og så er det højst sandsynligt mine skolebørn bagefter, for der sagde Øberfyrsten, der er rigeligt med tid efterfølgende, så bare roligt. Jeg vil gerne have rigeligt med tid foran. Jeg vil ikke have rigeligt med tid bagefter, fordi så er kun næste tur, jeg foran på. Men igen, det er så... Jeg hader bare, fordi man får altid det der skæve blik af folk, når du kommer op. Og så er det sådan, nå, så du kunne ikke nå til tiden, hva'? Hvor blev du af? Ja, det er Øberfyrsten, mand. Din bums, mand. Dibub. For eksempel den lyd der. Dibums. Den kan godt være for høj. Hvorfor sætter du faren ned? Okay, du vil... Okay, ja. Det kunne jeg jo ikke lige se, før det var for sent, vel? Din bums, mand. Mennesker. Se den. Det var høj. Det var meget høj. Vi ses senere. Det er sjovt, hun blinker til mig. Hun blinker, og hun kan se det. Jamen, det er så fint. Jeg vinker også, selvom det ikke er hende. Også selvom det er en 113, eller det ikke er 113, eller om det er 103, eller det ikke er en 103, eller om det er hende, eller om det ikke er hende. Jeg vinker uanset, om bussen den vil vinke tilbage. Altså. Jeg er en flink mand. Jeg hilser på alt, hvad der kommer med bus. Vi kører ikke med pakker, vi kører med mennesker. Og derfor så har vi altså noget til fælles. Også selvom de ikke vil indrømme det, indse det. Også selvom de ikke tænker over det. Også selvom de synes, nej, det har vi i hvert fald ikke. Jeg kører turistkørsel. Ja, men hvad er det for en køretøj, du kører rundt i? Det er en bus. Ja, og det her, det er en bus. Og der er også nogen, der siger, ja, det er en bil. Ej, det er det så ikke. Fordi så har du bare brugt det mændelige kørekort til den, ikke også? Din bums. Og det går du ikke for helvede. Jeg har lyst til at smadre folk. Jeg er i det sure, gemutten, grokken, brokken hjørne i dag. Du kan mærke det. Det er en pølse. Det er nok pølse. Vi ses senere. Så har jeg fået kørt de børn hjem over fra Skibsted. Der var både fotovogn, som der var sket flere ting, det kan jeg faktisk ikke huske. Jo, der var en mand, der kørte helt vildt langsomt, og tænkte, hvad deler der gav med dig? Kan du flytte dig? Så ligesom jeg overhaler, jeg når lige at registrere. Bum, der er en fotovogn. Brems. 80. Sådan. Afsted igen. Han lå og kørte med 70, fordi han vidste, at fotovognen var i området. Så sådan noget, det kan bare irritere mig. Hvis du ved, at der er en fotovogn, så kører 80. Og du bliver ikke knappet, fordi du kører 80. Du bare overholder færdselsreglerne. Hvorfor ligge under? Hvorfor ligge? Jeg bliver irriteret. Jeg er på vej herover efter mine klokken 15 børn. Over i min... den der skole der med den der børn der, hvor jeg plejer at hente, ikke også? Der er klokken 3, ikke også? Det er bare lige det, jeg vil sige, altså. Det er sådan set det, der sker nu, altså. Jeg kører derover for at hente mine skolebørn. Ja, var der ikke et eller andet, jeg gerne vil sige? Det ved jeg skis med, ikke? Det er sjovt nok, når jeg sidder og kører, kan jeg få alle idéer. Men når jeg så endelig har tændt for kameraet, blank! Der var bare nogle gange, hvor jeg bare ævler helt vildt, og selvfølgelig så kommer det til mig. Men det er altså lang tid at sidde og redigere. Hvis der bare er en masse bla bla bla, der bare skal klippes ud alligevel. Så alligevel er en masse bla, så bare skal bla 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 bla, skiftes ud, bliver klippet ud. Så er det jo bare træls, at skal sidde der og klippe og redigere, når man et eller andet sted gerne vil bruge sin tid på noget andet, ikke? Rigtig kort. Det kunne være blæring. Jo, der er en ekstra ting, jeg gerne vil sige angående den der, som jeg snakkede om i morges, som både Jule har og Christian har, og jeg tror også, der er mange andre YouTubere, der har den. Den laver utrolig dejlige glidende bevægelser, og den kommer fra DJ. Ej. DJ, DJI. DJI. Den kommer derfra, og den er ikke en drone, men den har en gimbal, og den optager i 4K, og den laver glidende bevægelser og bla. Så det er fint nok, ikke? En ting, den også kan, det er, at du kan få sådan en træben til den, så du kan bare stille den. Bum. Det er meget smart. Og så kan du få, jeg tror nok, det er i batteriet, så kan du få sådan en skrue på. Ikke sådan en der, men sådan en der. Sådan en skrue, du bare kan skrue på, og så kan du simpelthen få den sat lige der, hvor du vil. Den lyder smart, den virker smart. Hvis den så kan bruges til den her også, så er den jo ekstra smart. Så er den jo rigtig. Så kan Brian godt lide den smart. Det er fedt smart. Vi ses efter skolebørnene. Se. Hvid bund. Hvid skovbund. Kunne jeg bare finde en model, der havde 10 nu? Det var fedt. Det var rigtig fedt. Den model, en af de modeller, den model, der er en, jeg snakker med, som jeg gerne vil tage billeder sammen med. Det var, fordi hun havde en sindssygt fed idé, synes jeg. Strutskørt,
balletudstyr-agtig prinsessepige, et eller andet fin, men stadigvæk med sådan, hvad hedder det, det hedder gnister, vinkelsliber, svejseapparat, svejserhjelm, et eller andet. Jeg havde et billede ind i hovedet, som jeg virkelig godt tænkte mig kunne være blæret at lave. Nå for søren, der er du. Har du været herinde over? Hvad er der sket der? En fotovogn. Ja, der er fotovogn. Det tror jeg kunne være mega blæret at lave det. Hun har sådan nogle støvler, der er helt vildt goth, som jeg godt kunne tænke mig. Det lyder åndssvagt, men jeg kunne godt tænke mig at tage et billede med de støvler og en rose eller en tulipan i rød. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig, fordi jeg tror det. Jeg tror det romantiske røde, det bløde, det smukke. Ikke fordi hendes støvler ikke er smukke, men de grove, de er lidt ondskabsfulde i gåseøjne uden at være det. Så jo. Leve shesh. Så det var at sige, det kunne jeg godt tænke mig at tage billeder af. Og jeg kunne godt tænke mig at tage billeder af den her prinsesse-tanke-ting, hun har med tyldskørt og sådan noget der. Jeg tror, jeg kunne være monsterfed at tage billeder af. Og det er hendes idé, så jeg vil ikke kaste mig ud i det. Var det Dorte, der kom der? Anden laver Dorte her? Ej, det kan ikke passe til Dorte. Jeg er den der smule. Så Skørving skole her, kom jeg. Åh, det kunne jeg godt have gjort. Det gør jeg ikke. Og ved du, hvorfor jeg ikke gør det? Fordi der er kø, krop, dannelse, kultur, pis mig i øret nede i en lokal by på grund af det der lyskryds. Og det lyskryds, det rammer de mest hårdt ramte veje. Ja, det hedder en 60 km zoneskipper. Så åbn lige øjnene, Kejle. Skal du køre 67, eller hvad skete der der, mand? Din bums, mand. Skal du dele nemlig sidde og skille ud af mig? 10 stille, Metallica. Brin snakker, ikke også? I ødelægger bare det hele med os. Vi vil have penge for det der! Ja, det gør man da. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har afleveret skolebørn. Og det gik bare rigtig godt. Det er sådan set bare det, jeg vil sige. Jeg vil ikke sige andet. Bare sige, at det er gået rigtig godt. Jeg fik samlet børn op og sat dem af igen, og nu er jeg på vej hjemme. Der er lige en ting, jeg vil lov at tilføje, som jeg ikke fik sagt i sidste klip. Og det er angående den der gizmo-video-gimbal fra DJI. Det er, at den har tracking mode, så det vil sige, at den kan følge dig. Faktisk lidt som kameramand. Det er eddermoderne med det smart, hva'? Jeg må sige, altså, ting begynder at blive lidt mere funktionelle, og så kan du bevæge dig rundt, og du kan have en mikrofon på dig, så du kan rende rundt og lave noget. Og stadigvæk så er det 4K, så hvis du har brug for at zoome ind, så kan du også gøre det. Ja, det er sgu lidt smart, du. Skipper skræk, du. Jeg er bare på vej hjemover. Der er ikke så meget at rafle om der. Jeg er sådan, tak for nu og tak for i dag. Klokken er lige omkring 16, yes. Så tror jeg, de har opløst den der knude, der er nede i midtbyen. Det er i hvert fald det, jeg håber på. For jeg overvejede også at køre ned og vaske bussen. Men det kommer lidt fra igen. Fordi jeg synes ikke, det var ikke en super god idé, men det var en god idé. Men det var ikke en super god idé, men det var en okay god idé. Så jeg vil sige tusind tak for i dag. Og det her, det var min kanal og Brumbas. Tusind tak for i dag. Mit navn er Brian, og det her, det var den danske Brumbas. Tak fordi du kiggede ind. Og så hold den flyvende, ikke? Lige til i morgen, eller til når vi ses igen. Ses i morgen, og der skal jeg huske at ønske dig god weekend. Fordi vi kan alle sammen godt lide en god weekend. Det kan vi. Ej, det er jeg sikker på. Det kan vi godt. Nej, der er stadigvæk klumpe kø-kultur hernede. Ja, det skal den anden vej. Godt, så kører vi videre. Mit navn er Brian, og det her er den danske Brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Vi ses.